tror jeg bare. Jeg tror bare, hun er dum. Den patient, vi har her, er en 20-årig kvinde, der kommer ca. 200 km herfra, næsten ude på grænsen til Sudan. Hun har været gravid 6 gange. De første 5 graviditeter er endt med spontane aborter. Og den sidste graviditet her var voldsomt kompliceret, og hun kommer ind på hospitalet for 3-4 dage siden, hvor hun er meget, meget dårlig, og hvor barnet ligger livmoderen sprunget, og barnet ligger ude i maven. Man åbner hende og får taget det døde barn ud og får syet livmoderen sammen igen. Heldigvis var revnen ikke så stor, så det betyder, at hun faktisk kan få børn igen bagefter, men det er vigtigt, at hun kommer på et hospital og får børn. Det er en patient, den her patient er en maternity ward patient, og al behandling er betalt af maternity ward.